Take two. I går kunne jeg ikke rigtig optage noget, fordi at, det var tåge. Men i dag er det også overskyet, men det er også lidt solskinsvejr, så vi prøver at skyde lidt dammer i dag. På den sidste optagelse, der var også noget mikrofonfnader, fordi jeg ikke rigtig havde lært det der med den ene, at man må ikke røre med tøjet og sådan noget med den der mikrofon. Nu har jeg så taget en anden tøj på og tapet mikrofonledningen fast og sat mikrofonen uden på tøjet. Det tror jeg, det var det vigtigste. Og så håber jeg, at lyden den er acceptabel uden det der kritkratten der, som jeg beklager meget ødelagde sidste optagelse. Og så skal vi have introen igen. Namo Tassu Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Er værdig, fuldstændig komplet og perfekt selvoplyst af den velsignede Buddha. Ja. Yeah. Og så vil jeg også lige starte her med at dele en god oplevelse med jer, og det var, at jeg fik et brev her fra en af mine venner og elever i USA, som er sendpræst i fire fængsler i Wisconsin, i Milwaukee. Og der har nogle af hans elever spurgt om min brevadresse, fordi de er ikke internet, for at skrive nogle breve til mig og spørge om forskellige ting inden for buddhistisk praksis og træning. Og det glæder mig meget, fordi at de der fanger der sidder i fængsel i USA, de har jo, altså, de er jo ikke kommet derind for ingenting. De har jo lavet noget lort. Også sådan karmisk set noget rigtig, rigtig, rigtig dårlig fremtid for dem selv. De har, det kan være alt muligt jo, overlagt rovmord, voldtægt, pædofili, incest, vold, narkorelaterede forbrydelser, alt muligt. Og det miljø, de sidder i, altså i fængsel, det er et, altså psykisk set et totalt sygt miljø. Man kan risikere at blive voldtaget og banket, når man går på WC, og penge og presse bagefter, stort set hver dag. Altså. Så de lever i et meget belastet miljø derinde. Men ikke desto mindre kan det også være en meget god mulighed for, at de får deres mad og sådan den slags ting, og de har et rum for sig selv, at udvikle sig selv personligt. Og derfor så er det en stor glæde for mig, som, både som læge og som menneske, og som buddhist og som munk, at vide, at der er nogle af de der jailbirds der, der har altså brændt nallerne på et eller andet rigtig, rigtig grundigt. Der har lyst til at skrive og viser initiativ selv til at skrive et brev til en buddhistmunk på den anden side af jorden. Bare det, at de har udviser det initiativ, det er i sig selv nok til at løfte deres fremtid lige et step op. Dermed ikke sagt, at det er ren jordbærkage altså, af den grund. For hvis de ikke hører efter og gør, hvad der står i de breve, som de modtager fra munken, så kan det sådan set være lige meget. Men det, at de har mentale omstændigheder, akkumuleret så meget forståelse og så meget, hvad skal man sige, drive og gå på mod til at skrive et brev herover til Sri Lanka, det glæder mig meget. Og det er også nogle af de steder, hvor Dhamma kan bruges overalt, er relevant til alle sider for alle, der har et sind og en bevidsthed, der er beskidt og trænger til at blive vasket, renset og raffineret. Så ikke, at det er jailbirds, der er specielt meget brug for det, men fanger har en specielt god mulighed, tror jeg, og også kan være meget motiveret, fordi at de mange gange bliver hen ad vejen, når de kommer lidt ned ad vejen, så bliver de jo angrebet af fortrydelse og dårlig samvittighed, fordi de har jo gjort noget. Altså det kan være, fordi at de skulle have stoffer, fordi de var narkomaner, så slog de deres mor ihjel, eller stjal fra hende, og løg fra hende, osv. osv., osv. Altså det er jo mange ting, som de har gjort. Og det lige pludselig går op for dem, at det var altså ikke så godt at gøre det der. Og det kan plage dem meget. Og det kan jo plage mange mennesker, altså dårlig samvittighed. Hvis man har dårlig samvittighed, så er det svært at blive lykkelig. Så det vil jeg godt lige slå et lille slag for, før vi går i gang med de udmærkede spørgsmål, som Lin har spurgt om.
nemlig depression og stress, som er meget relevant for de fleste mennesker i de såkaldte vestlige samfund, det er, at alting har jo en effekt på fremtiden. Og det, at man har lavet noget forkert, og man så får dårlig samvittighed over det, det gør jo, at man har svært ved at blive lykkelig i fremtiden. Fordi at hver gang man har dårlig samvittighed, så kan man ikke være lykkelig. Man kan heller ikke være tilfreds. Man kan heller ikke finde fred. Og det er bare sådan en lille tak nedad, hver gang man gør noget. Hver gang man fortæller en løgn, så går sandsynligheden for, at man kan blive lykkelig i fremtiden. Den går lige tak ned. Og så en løgn til. Og så en løgn til. Og så lige den der bøjning af sandheden. Og så lige det der med stjal, og det man snød, og man snød i skat, osv. osv. Og til sidst så er det altså meget, meget svært, meget, meget negativ sandsynlighed for at blive lykkelig i fremtiden. Det kan blive meget grotesk, altså der var en kongesøn på Buddhas tid, som slog sin far ihjel. Og det skal man altså ikke gøre, det er rigtig dårligt, rigtig dårligt. Ja, det er nærmest det mest dårlige, man kan gøre, det er at slå sine forældre ihjel. Og han havde det sådan, at han kunne ikke sove overhovedet herefter. Hver gang han lukkede øjnene, så han helvedeslignende, krigslignende, voldsepisoder, mareridt, der bare væltede ind over ham. Så han blev nødt til at åbne øjnene igen. Og derfor så sad han op resten af sit liv. Han kunne ikke ligge ned, og han kunne heller ikke falde i søvn. Og det plagede ham selvfølgelig meget, og det gjorde, at selvom han havde et meget stort herrerim, og han var meget rig, og havde alle de ting, han gerne ville have, sådan, altså rent materielt set, altså fordi han havde slået sin far ihjel, som egentlig faktisk var en, som var Buddhaens bedste ven i øvrigt, civile ven, King Bimbisara. Fordi han havde slået ham ihjel, så kunne han altså stort set ikke blive lykkelig, trods det, at han var omgivet af alt mulig luksus. Og jeg ved godt, det er ikke særlig populært, og folk synes, at det er kedeligt, det der med god moral. Fordi det har de også lært i kristendomsundervisningen. Men det er ikke for ingenting, at alle religioner, de starter med det. At hvis man gerne vil blive lykkelig, så skal man altså være ved at gøre noget forkert i moralsk, etisk forstand. Fordi så sviner man sin fremtid til med en effekt, mange dårlige effekter, men først og fremmest den effekt, at man kan ikke blive lykkelig. Hvis vi nu siger for eksempel, at det her det er sådan udfaldsrummet for alle tilstande, der var mulige i fremtiden. Og lykken den ligger herovre, på jeres højre side. Altså, man siger, ja, hvis man nu for eksempel stjæler noget, eller fortæller en løgn, så skal man lige det hjørne af der. Ikke? Og så, ja, undskyld, det her hjørne af, klok, så kan man ikke blive lykkelig mere, fordi der er kun de her udfald tilbage. Og så en løgn til, så man skår det der hjørne af, ikke? Og så stjæler man noget, klak der, og så slår man lige noget ihjel også, klak der. Så hele den side der, hvor man er glad og tilfreds, den er sådan set væk. Så er der kun neutral følelse tilbage herinde på midten, og så er det, at man er ulykkelig, frustreret, og så videre, så videre. Har dårlig samvittighed, lider af endeløse spekulationer, ens sind kører i ring og i ring og i ring med det samme og det samme ting for ens barndom, eller noget med ens kollegaer, eller med noget med ens forskellige situationer, hvor man har været en følelsesmæssig konflikt med ditten eller datten, der kværner bare rundt der, kan ikke komme ud af den der gamle dårlige plade, som man spiller. Og det kan være svært selv at identificere, hvad var det egentlig, der var årsag til, at den effekt opstår med, at man kan ikke komme væk fra det dilemma, man kan ikke komme ud af det. Det er ligesom, at man selv er låst fast i en eller anden dårlig cirkel. Det kan være meget svært at se, men der skal man altså nogle gange langt tilbage, og meget langt tilbage. Man skal måske endda så langt tilbage, at man ikke kan huske det. Og man skal måske tilbage til ens ungdom, man skal måske tilbage til et tidligere liv, man skal måske tilbage til et tidligere univers. Og det illustrerer, at årsag er forfulgt eller efterfulgt af en lang, lang delay, før effekten kommer. Altså, når man putter frøet i jorden, så kommer træet jo ikke lige springende op, vel? Og æblet falder. Hvad enten det er surt æble, eller det er sødt æble. Hvad enten det er noget godt, man har gjort, eller det er noget dårligt, man har gjort. Det tager et stykke tid. Der er et delay. Ting tager tid. Så der er ikke noget mystisk i, der er et delay fra den karmiske handling, som egentlig er det, vi kalder karma. Det betyder bare action, handling. Hvad enten det er en mental handling, en verbal handling, man siger noget, eller man gør noget med kroppen. En fysisk kropslig handling. Så det er alt sammen handling. Karmaen
er egentlig intentionen bag handlingen. Ikke så meget handlingen selv. Det er intentionen bag handling, som hvilken etisk farve den har, afgør, om det er smerte eller behag, man kommer til at opleve længere nede af vejen. Gør man noget godt, så kommer man til at opleve behag. Gør man noget ondt, dårligt, forkert, så kommer man til at opleve smerte, frustration, ubehag. Sådan er det bare. Gør man noget både over, så kommer man til at opleve noget både over. Gør man noget neutralt, så får man til en neutral følelse. Altså hverken glæde eller ulykke. Glæde eller sorg, ulykke eller lykke. Og det er sådan set alle væsener, de gør lidt af hvert. Og mestendels neutralt, altså. Og derfor så oplever de også noget mestendels neutral følelse længere nede af gaden. Det bliver parkeret, recordet, akkumuleret to steder. Ens intentioner, som kommer ud gennem kroppen som handlinger, eller ud gennem munden som handlinger. Det bliver parkeret ud i verden. Dels rent fysisk, altså når jeg tager noget op her, så flytter jeg jo noget vægt op og ned, og fra det ene sted til det andet sted, og sådan noget. Det er banalt. Men hvad der ikke er banalt, er, at det bliver også parkeret som en sandsynlighedsbølge, kvantemekanisk forstået, altså som kan have større eller mindre amplitude, større eller mindre sandsynlighed. Og den er overalt, ligesom tyngdekraften er overalt, ligesom lys er overalt, ligesom radiobølger er overalt. Så man kan ikke gå noget sted hen og så ikke møde den bølge og interferere med den bølge af sandsynlighed, som man selv har skabt. Det kan ikke lade sig gøre. Som Buddha siger, altså man kan dykke ned under havet og grave sig ned i en hule derud, eller man kan skyde sig selv ud i rummet med 24 gange lysets hastighed. Man kan ikke løbe væk fra sin karma. Det kan ikke lade sig gøre, altså fysisk set. Kan det ikke lade sig gøre. Fordi at det er over det hele. Det er allesteds nærværende. Det er ikke lokalt, vil man sige på kvantemekanisk. Så det der med karma og karmisk lov, det er altså ikke nogen myte, eller religiøs fantasme, eller idealistisk tænkning, eller noget som helst i den boldgade. Det er så meget faktum, som det overhovedet kan være. Men det kan være svært at jagtage, fordi der er det der store delay mellem årsag og mellem effekt, mellem handling og mellem karmisk effekt af handling. Altså tyngdekraften for eksempel, den er også over det hele. Den er heller ikke synlig, man kan ikke se tyngdekraften. Men jeg kan jo registrere den med det samme. Ved at gøre sådan her, så kan jeg resistere. Der er noget, der trækker det her stykke papir ned mod jorden, og jo mere det vejer, jo mere trækker det osv. osv. Så tyngdekraften kan interferere, eller kan deducere mig til ved at iagttage fænomener i min umiddelbare nutid. Og det gør det jo meget nemt at sige, at der er noget, der hedder tyngdekraft. Men på mange måder ser det jo fra buddhistisk synspunkt, hvis nu der kom en for eksempel mand og sagde, at jeg tror ikke på tyngdekraften. Nej, det er bare noget metafysisk pladder. Og så gik han op i Eiffeltårnet og sprang ud, og så... Og så var en stor klat rød blod og brusk og knuste knogler tilbage. Det er lige så tåbeligt, altså, som at sige det der med tyngdekraften, fordi tyngdekraften... det er lige så tåbeligt at sige det, som at sige, at den karmiske princip eksisterer ikke. Fordi at... i dag er det sådan set noget, man kan måle i et laboratorium. Vil jeg godt sige. De kvantemekaniske effekter, ikke lokalitet eller entanglement, at alting hænger sammen. Man kan ikke ændre noget her, uden at ændre noget over det hele. Og at det forplanter sig hurtigere end lysets hastighed, nemlig instantant over al afstand. Det er ikke noget, der er diskutabelt mere, fordi som sagt, man kan måle det, man kan eftervise det i et laboratorium. Den karmiske lov er jo ikke personlig, ligesom tyngdekraften er ikke personlig. Det er ikke Gud, der bestemmer det. Der er ikke nogen dommer eller noget som helst. Det er noget, der sker helt af sig selv. Og både tyngdekraften og den karmiske lov, som er begge to af naturlov, kan man sige, de er sådan set totalt ligeglade med, om du, jeg, vi eller dem tror på det, kan forstå det, kan acceptere det, taler imod det, taler med det, hopper op og ned på det, synes det er grønt, blåt, eller hvad som helst. Altså, de er fuldstændig uafhængige af det. De virker bare. Fordi sådan er det bare. Og det bliver man altså nødt til ligesom at acceptere.
Selvom man ikke kan se det, selvom man ikke kan forstå det, så bliver man nødt til at ligesom at acceptere, at sådan er det, og så bliver man nødt til at indrette sig efter det. Når man indretter sig efter den harmoni, der er iboende i naturen, og her mener jeg, at naturen ikke kun den fysiske side af den, men også den mentale side af den, som jo er en lige så vigtig og lige så stor og lige så rig del af naturen, som den fysiske side er, og den biologiske side, den sociale side osv. osv. Det mentale er ikke noget, man kan skære ud af naturen. Bevidsthed er et naturfænomen. Det er ikke noget, man kan skære ud og så sige, jamen nu har vi alt sammen, nu har vi humaniora herover og psykologi derover, og så har vi fysik og kemi herover. Og de to har overhovedet ikke noget med hinanden at gøre. Der kan vi sætte et vandtætte skotter op omkring. Det kan man ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan heller ikke lade sig gøre i kvantefysikken. Man kan ikke tage observatøren ud af det observerede. Observatøren ud af eksperimentet. Man bliver nødt til at regne ham med, for at finde ud af, hvad der er, der foregår. Nå, det var en lang ende. Så tror jeg, skulle vi lige snakke lidt om det her, som Lin har spurgt om. Stress. Jo, stress. Jeg først vil lige bemærke om det der med stress. Altså, det er jo sjovt nok egentlig, fordi at, der er jo ikke særlig mange mennesker, der er stresset hernede på Sri Lanka. Og har at det teknologiske niveau forholdsvis lavt. Mens vi går til i de såkaldte vestlige samfund, hvor det teknologiske niveau er højt. Og det er jo alt sammen teknologi, der er udviklet med henblik på, at folk skal få det nemmere. Det skal være nemmere at gå på arbejde, så kan man køre, hvis man for eksempel kører bil. Det skal være nemmere ditten datten at lave mad og alting, og tørre sit hår og høre musik og alting. Det bliver simpelthen så nemt, så nemt, så nemt, så nemt. Så der skulle ikke være nogen grund til at blive stresset i de der samfund, hvor man har meget høj teknologi. Men ikke desto mindre, så ser det ud som om, at det næsten kun er i de samfund, at man ser folk, der er stresset. Og det tyder jo på, at når vi designer vores samfund, og siger, at hvis vi nu pumper dem op med teknologi, så bliver folk lykkelige. At det, der er altså nok et eller andet galt der med den der, med den der forudsætning der, fordi det ser tilsyneladende sådan ud, at der er altså nogle bieffekter ved alt det der teknologi, og meget, det er for først meget kompliceret, som gør, at menneskerne de bliver mere hjerneforvirret, og de får en masse distraktioner, og de bliver stresset, og de kan ikke finde ro. Og de kan heller ikke finde ud af, hvad det er, der er rigtigt og forkert. Så stress er altså ikke kun ens eget problem, kan man sige. Det er også noget, der er iboende de omgivelser, som man udsætter sig selv for. Og det er blandt andet derfor, at jeg går ud i skoven, fordi at, det sker jo også, hvis man går ud i skoven i Danmark, og i lige meget hvor højteknologisk samfund man har. Hvis man går ud i skoven, jamen, så falder ens stressniveau lige til halvdelen eller sådan noget lignende, medmindre man tager stresset med ud ind i hovedet. Og så gå rundt ude i skoven og tænke over, hvor stresset man er på sit arbejde, for eksempel, og ikke kan glemme det. Men hvis man bare går ud i skoven og så kigger på at sige, hvad er skoven? I skovens dybe stille ro her, hvor er her dog dejligt. Allerede der er ens stressniveau jo betydeligt reduceret. Det er kun en midlertidig effekt. Lige så snart man kommer tilbage i sin arbejdsomgivelser, så begynder det hele igen. Telefonen ringer, og klokken ringer, og man skal bare arbejde og hjem og hente barnet i børnehaven, og man har ikke betalt husleje nu, og brrr, så kører det derudad på fuld skrue. Og hvad skal jeg lave i morgen, og hvad for job får jeg næste år, osv. osv. Så noget stress er altså, bliver altså induceret af de omgivelser, man selv sætter sig i. Og derfor så kan det godt betale sig at spørge sig selv, hvorfor er jeg egentlig her, hvor jeg er her? Altså, og er det godt? Er det dårligt? Hvilke positive effekter er der ved det? Og hvilke negative effekter er der ved at være i den situation, jeg har sat mig selv i her? Som jo ikke er tilfældig. Er der en mulighed for, at jeg kunne for eksempel blive et mere lykkelig menneske, blive et mere balanceret menneske, blive et mere tilfreds menneske, ved at placere mig i nogle andre omstændigheder. Altså rent fysisk for eksempel, og arbejdsmæssigt, emotionelt, partnermæssigt, socialt set på alle måder, med de mennesker jeg, og de venner jeg har, de folk jeg omgiver mig med, det jeg spiser osv. osv. Kan jeg placere mig selv et andet sted, hvor jeg for eksempel vil blive mere lykkelig, så skal man da gøre det. Helt klart.
For som vi snakkede om i går, at formålet med livet er jo at blive mere lykkelig. Det kommer man ikke udenom. Så det er den parameter, vi skal optimere. Det er altså lykken. Uden at skade en selv, og uden at skade andre. Og det kan man også sagtens. Det kan man også sagtens. Det andet med stress, hvis vi går sådan mere indendørs, havde jeg nær sagt, det er noget at gøre med, at man ofte ikke er klar over, hvad det er, man selv tænker over. Og det vil sige, at man, hvis man begynder at lægge mærke til, hvad ens eget sind tænker over, hvad det er, man egentlig går og tænker, altså hvis man prøver for eksempel at sætte sig ned og meditere, og så siger man, det første, man kan sige til folk, det siger sindmændig meditatørlærerne ofte, at du sætter ned, og så tænker på ingenting, så ved de godt, det kan ikke lige så gøre. Så sætter de der stakkels mennesker sig ned, og så prøver de at tænke på ingenting, og så bliver de simpelthen overvældet af en kakofoni, en total stormvejr af deres egne tanker og distraktioner, som hopper op og ned som en abe fra det ene træ til det andet, og det er de mest absurde ting, som de bliver bombarderet med. Og det er sådan set et rigtig godt trick, fordi så opdager man, hvad det er, man selv tænker. Og der kan man mange gange se, det kan jeg huske for mig selv, da jeg selv havde et arbejde. Altså jeg havde så travlt med at tænke over, jeg havde så travlt, så jeg havde faktisk næsten ikke tid til at gøre noget som helst. Så fik jeg ikke gjort noget som helst, så kom jeg hjem fra arbejde. Jeg havde ikke fået gjort noget af alle de der ting, jeg havde sådan en huskeliste på 304 numre. Og jeg havde tænkt så meget over, hvad alle de 304 numre, jeg skulle gøre, og nu kan jeg ikke noget for det efter frokost, så jeg fik ikke gjort noget som helst. Og blev endnu mere stresset. Og det kunne godt gå flere dage med at være stresset over at være stresset. Og det blev værre og værre selvfølgelig. Ikke? Og det var fordi, jeg var ikke i stand til at selv reflektere over, at mine tanker altså kørte i ring. Det var den samme plade, der blev spillet igen og igen. Det er den samme konfliktsituation med omgivelserne, for eksempel, eller den samme lystsituation med nogle andre omgivelser, der afspiller sig igen og igen og igen og igen og igen og igen. Og det kommer man altså ikke ret meget fremad på banen, fordi at, det er jo altså at løbe rundt i ring simpelthen på stedet. Og mens man løber rundt i ring, så går det altså ned ad bakke, fordi at, man får ikke lavet de ting, som der skal laves. Så det er jo nummer et med hensyn til stress, det er at begynde at observere sindet selv, så man kan få mere tjek på, hånd i hanke med, snor i, hvad det er, sindet foretager sig hele tiden. Dermed har man en chance for at få hænderne op på rattet og styre, hvad det er, der foregår. Kroppen er jo kun en slags robot, der gør, hvad sindet fortæller, det skal gøre. Så altså, det er ikke en ny krop, vi har brug for, sådan set. Det er heller ikke en ny hjerne, vi har brug for. Det er bare hardware. Det er noget nyt software, vi har brug for. Og det er det, jeg håber at få ud over rampen her i dag. Det er, at det højteknologiske samfund kunne sådan set sagtens formidle meget, meget stor grad af lykke og harmoni, hvis det højteknologiske samfund samtidig opdaterede via mental træning, gerne buddhistisk praksis, men det kunne også gøres ved andre former, så det ikke kun var en høj teknologisk udvikling, der var, men også en høj åndelig udvikling, der var. Så tror jeg, det ville være nemt at være lykkelig i de samfund. Og det sjove var, at så kunne man så godt fjerne den teknologiske udvikling, så ville man stadigvæk være lykkelig. Hvis man havde et sind, man havde et samfund af mennesker, der var højt udviklet åndeligt set. Buddha sagde engang, at det og det er sådan set meget rigtigt, og jeg synes også, det er meget smukt sagt på mange måder, at hvis et samfund følger den noble otfoldige vej, og de udvikler sig alle sammen til et højt niveau, så vil det ende med, at det samfund, de kan sove med deres døre åbne, og de vil danse med børnene i deres arme. Og det synes jeg er sådan et smukt billede at give videre. De kan sove med deres døre åbne, fordi der er ikke nogen, der stjæler noget. Og det er selvfølgelig fordi, at de har forstået, ikke kun fordi, ej, man må ikke stjæle fysisk andre, men også fordi, at de har forstået, at man kan ikke stjæle noget for andre, uden at der bliver stjålet noget for en selv. De har forstået årsag og effekt, aktion og reaktion. Det har de forstået. Ikke kun intellektuelt, men de har forstået det så meget, at det dominerer deres handlingsmønster, og det gør, at de har slet ikke lyst til at stjæle.
Hvem har lyst til at stjæle for sig selv? Det er jo idiotisk. Det andet, jeg vil sige med stress, det var, at der er en specifik medicin, som vi bruger i buddhistisk praksis, og den hedder åndedrætsmeditation. Anapanasati på Bali betyder simpelthen ana on ind, pana on ud, sati opmærksomhed. Opmærksomhed på, at man ånder ind, og man ånder ud. Det er sådan typisk set det, man gør, når man som buddhistmunk er plaget af distraktioner. Altså ting, der bliver ved med at overvælde en, som er irrelevante, eller skadelige, eller tåbelige, eller grådige, eller hvad det nu kunne være. Men bare ting, som altså ikke er fordelagtige at tænke på. Og de bliver ved med at komme for, krydsende ind fra alle mulige mærkelige vinkler. Hver gang man lukker øjnene, eller man prøver at sætte sig ned og meditere, så kommer der bare alt muligt lort og ravelse fra ens barndom, eller gamle biograffilm, eller hvad ved jeg, hvad man nu har derinde i databasen. Det kommer bulrende frem ud af mørket og ud af tågerne og overvælder sindet, så det bliver distraheret, så det ikke kan finde indre ro, og dermed heller ikke kan finde lykke. Nu kommer min kat snigende igen, ligesom i går. Skal du nu til at lave spilopstreger igen? Hvad? Ja. Nå. Anapanasati. Altså, det kan man kan jo lære det. Det har sådan 16 steps. Jeg tror, det vil være for lang tid, hvis jeg skulle give det. Normalt så tager det en hel uge. Jeg giver mig sådan et uges kursus i det. Men i hele taget begynder at meditere, næsten lige meget, hvordan man gør. Det er den superlative måde at bekæmpe stress på. Udover de der miljøforandringer, som man sådan lidt efter lidt kan prøve at justere sit yderliv med, så kan man altså prøve at justere sit indre liv op også med, på den måde. Så miljøforandringer, få en observatør på, hvad er det sindet foretager sig, hvad man tænker man på, og hvorfor tænker man egentlig på det, er det fordelagtigt? Jeg lavede selv en observatør i gamle dage, da jeg begyndte min træning. Jeg forestillede mig, at der var sådan en person, der fløj rundt op bag mig, mens jeg gik rundt hernede. Så var der sådan en person heroppe bag mig, der kiggede ned på, hvad jeg lavede, sådan skråt bagfra. Og en slags passiv observatør, som ikke var involveret i, hvad den person lavede. Så det var altså, jeg satte sindet til at observere personen, som havde det sind. Sindet til at observere sig selv. Og så tit så ofte jeg overhovedet kunne, hvad enten jeg var på arbejde, eller i toget, eller i haven, eller hvor som helst, så havde jeg den der observatør med, som hele tiden registrerede, hvad det var, jeg foretog mig. Og stillede spørgsmål til, hvorfor gør du egentlig det? Og det var så ikke nogen dømmende observatør. Og jeg sagde, at det er noget værre lort, du laver det der. Nej, det var da sådan set bare, det konstaterede bare nu, at den personen sad på WC, at personen er ved at drikke en kold FF, personen er ved at gøre dit, personen er ved at gøre dat, personen tænker det, personen tænker det. Og reflekterer til, hvorfor gør personen ind i det? Og er det fornuftigt at gøre det? Er det fordelagtigt på den korte bane, på den mellemlange bane og på den rigtig lange bane? Og der kommer man altså til at kende nogle sider af sig selv, som man ikke havde set før, simpelthen. Jeg vil sige, at man kommer til at kende nogle sider af ens sind, som man ikke havde set før. Og det i sig selv er stressreducerende. Det i sig selv giver større selverkendelse. Både de gode sider og de dårlige sider. Og det, der er lige midten, havde jeg sagt. Så det er vigtigt at få den observatør med. Og så altså få sat sig ned, gerne om morgenen, gerne alene, gerne et sted, der er stille, altså man kan bruge ørepropper. Man behøver ikke sidde med korslagte ben. Man skal sidde behageligt, og så kan man starte med et kvarter, og så kan man trappe op over et års tid, op til 45 minutter hver dag. Hvis man ikke har fået gjort det om morgenen, så prøver man at gøre det før frokost. Hvis man ikke får gjort det før eftermiddagen, så må man, eller før frokost, så må man gøre det efter frokost. Det er dårligt at gøre lige efter måltid, for så falder man meget ofte i søvn, når man, hvis man er sådan, når man lige har spist der. Og det er ikke det samme som at meditere. Man får ikke noget ud af at sove sådan set, rent stressmæssigt, mentalt, åndeligt set.
Det er bare sådan en slags dødvande, havde jeg nær sagt. Man bliver måske mere frisk af det, men man lærer ikke noget om sig selv ved at sove, og sådan set heller ikke ved at drømme. Ikke særlig meget i hvert fald. Så de tre ting vil jeg altså godt ligesom slå til tåls for. Altså miljøforandring, simplificering er altid godt. For eksempel, jeg sejlede meget i både, og der er verden meget simpel. Der er kun 10 meter ud til den anden ende af verden, og der er så bare vand over det hele. Så det er meget simpelt, det liv, der er på en båd. Man skal gøre sådan, som naturen siger, sådan som havet siger, ellers så får man altså tæsk, og så kan det blive farligt. Sådan simplificering af ens livsmåde gør det mere simpelt. Man behøver ikke have alt det junk der. Man behøver ikke have 27 sommerhus og 3 både og 4 biler og alt muligt andet junk. Det behøver man altså ikke have. Man kan godt nøjes med noget mindre. Og når man nøjes med noget mindre, så bliver det altså også mere simpelt at betale for det. Man kan have en mindre lejlighed. Man behøver ikke have en bil. Man kan godt have en cykel for eksempel. Det er også sundere. Man behøver selv ikke spise så meget kød. Man kan godt spise noget mere grøntsager. Det er også sundere. Så bliver man heller ikke overfed. Og så skal man heller ikke gå til plastikkirurgi for at blive fedtsuget og lignende. Helt taget forsimpling. Få kogt det ned til det absolut nødvendige. Så bliver livet mindre stresset. Det siger sig selv. Da jeg var ude at sejle, der kom mine venner ned til mig. Jeg sejlede til middag tilbage igen. Og de kom så ombord, og så gjorde den iagttagelse, at når de kom, så var de simpelthen så meget stresset. De kunne slet ikke finde indre ro, når de var ombord. De kørte rundt, mens dem, der havde været ombord bare en par uger, de kunne godt sidde og sådan kigge ud på horisonten, og uden at sige noget i 3 timer. Og det kunne jeg også selv, fordi vi havde jo været ombord i det simple liv i et stykke tid, og så var vi allerede sådan gradvist, sådan, faktisk uden selv at lægge mærke til det, så var vi sådan gradvist, kommet ned på et mindre stressniveau. Og det har jeg også iagttaget her, når jeg er hernede, at mine venner, der kommer hernede på ferie og besøger mig hjemme for det civile liv, deres attention span, altså det øjeblik, man kan have, det antal sekunder, man kan have øjenkontakt med dem, det er 3 sekunder. Og de kan måske læse 4 linjer eller en overskrift. Mere kan de ikke, fordi så er deres sind allerede på vej alle mulige andre steder hen. Fordi de har så travlt. Selv når de er på ferie, så har de så travlt med at tænke over alle de ting, de ikke har fået gjort derhjemme. Og som helst skynde sig hjem igen, og ja. Og det bliver man altså ikke lykkelig af, vel? Så man må prøve at kåle ned. Og man vil blive forbavs over, hvor lidt man egentlig kan nøjes med. Altså, Buddha sagde engang, hvor lidt kan man nøjes med? Ja, hvis man har mad i munden, siger han, og tag over hovedet og tøj på kroppen, og medicin til, når man bliver syg, jamen så har man altså nok til, at man kan blive lykkelig. Punktum. Og så anbefaler han sin munke at leve under sådan 3 der. Det var vores tag. Og have 1 sæt råber og spise 1 gang om dagen. Og gå tilgang på bare fødder. Så det er fint nok. Og det er altså rigtigt, når man simplificerer. Det kan jeg sige fra egen personlig erfaring, at det ikke er nogen metafysisk romantisk drøm. Når man simplificerer, så er der mindre, man skal vedligeholde og pumpe op. Og derfor så bliver livet simplere, og når livet bliver simplere, så bliver der plads til mere ro. Og når der bliver plads til mere ro, så bliver der også plads til mere lykke. Siger sig selv. Så den er god nok. Når man ikke vil simplificere, så er det fordi, man synes, man kan ikke undvære alt det der junk. Jeg kan da ikke undvære min bil, det kan jeg da ikke, jamen, det kan jeg slet ikke, og mit arbejde, mine elskerinder, og mine elskere, og mit junk, og min luksus, og alt det der, det kan jeg da ikke, jeg bliver helt panisk, jeg skulle tænke på at bare undvære så lidt her. Men det kan man altså godt. Det er dejligt at blive fri for alt det lort. Hvad fanden skal man egentlig med det, altså, helt ærligt. Det ser ud som, at det bliver opreklameret, at det er noget, man bliver lykkelig af. Men det er der altså ikke. Det er noget, man bliver ulykkelig af. Jo mere man akkumulerer af alt det der junk, eksterne junk, jo sværere er det at blive lykkelig derinde. Det er derinde, man bliver lykkelig, og herinde, man bliver lykkelig. Det er jo ikke derude i den verden. Det er jo i den bil, eller hvad det er. Det er jo sindet, der bliver lykkelig. Det er jo ikke verden, der bliver lykkelig. Hvad?
Og så det tredje, for lige at runde det der med stress af, det var det der med daglig meditation. Man kan gå til mit website, whatbuddhasaid.net, og der kan man bare støtte op, Anapanasati, eller Breathing Meditation, hvis man kan forstå engelsk, og så kan man lære det. Og der er meditationskurser også over hele verden. Jeg kan anbefale dem, der hedder Vipassana, som er indsigtsmeditation. Men på de lavere stadier af meditation er sådan set faktisk næsten lige meget, hvilket meditationskursus man tager, så man lærer noget, som er godt for at reducere ens stress. Jeg vil også lige bemærke, at for eksempel hernede og i Eskimo-samfund, der har man altså ikke noget ord, der hedder stress management. Det har man ikke. Man har ikke brug for det ord. Det har man altså ikke. Jeg tror faktisk slet ikke, de har noget ord for stress. Det er en ukendt tilstand for naturmennesker og folk, der lever tæt på naturen. Og det er ikke for ingenting. De har simpelthen ikke, de har ikke noget ord for det, simpelthen. Så ukendt er det. Altså det, jeg står til tals for her, det er ikke, og det vil jeg gerne understrege, det er ikke sådan en slags rousseausk romantik med tilbage til naturen i sig selv, fordi at man kan også godt gå ud i naturen og så have det af helvede til. Altså, det er der mange eneboere, der gør. Hvis man går ud i naturen for eksempel og drikker 27 bajer hver dag, så er det lige så stort helvede for en at være ude i naturen, som det bare er for at være inde i byen for eksempel. Så det er ikke noget med naturen i sig selv inducerer, men det er nemmere at finde indre ro ude i naturen, ude i de omgivelser, som er mere simple, og som ligger tættere på vores egen natur, kan man sige. Det andet, Lind har spurgt om, og som så også er et meget godt spørgsmål, det er depression. Altså det, at man som jeg tror, at de fleste mennesker har prøvet jo, i større eller mindre grad. Alle har prøvet at være i dårlig humør i hvert fald i 5 minutter eller 10 minutter, men altså depressionen sådan, at måske man er i dårlig humør i flere måneder ad gangen. Det kan være meget dårlig humør, det kan blive så dårlig humør, at man ikke kan bevæge sig, at man bliver fuldstændig stenet fast i situationen, i sofaen eller hvad det nu er. Det kan blive så dårligt, at man overvejer at slå sig selv ihjel, og måske endda gør det. Og igen skal vi altså ligesom tilbage til årsagerne der, som kan være multiple. Der er nogle fysiske årsager, og der er nogle mentale årsager. Hvis vi tager det fysiske først, fordi det er nemmere og simplere. Det kan jo være for eksempel, at noget har noget at gøre med, at der er for lidt lys omkring en. Der kan man så skrue op for lyset, både sådan rent lampemæssigt, men man kan også tage på ferie og et sted, hvor solen skinner, og så vil man opleve, at ens sind kommer op på et bliver ligesom eleveret ud af den der meget moody blue, meget tunge, dybe fornemmelse af sorg, som kan blive sådan helt knugende. Og det har noget at gøre med, at lyset kommer ind i øjnene og ind i hjernen, corpus pinale osv., så kommer nogle hormoner ud. Så det er sådan rent biologisk set. Det andet, man kan gøre sådan på en mere rent fysisk, det har man vist også i Danmark, forskningsmæssigt set, at hvis man sætter folk til at løbetræne, eller lave gymnastik, eller anden form for motorisk aktivitet, motion af en eller anden slags, det kan være svømning, det kan være alt muligt, men bare det, at man gør det regelmæssigt, det gør, at sindet kommer op på et, bliver eleveret lidt ud af den der depression. Så kropslig aktivering kan også være med til, at sindet bliver ligesom aktiveret. Så er der de mentale årsager til, at man er deprimeret. Og herunder de karmiske årsager. Og de karmiske årsager er lidt sværere at reparere på. Den kan man ikke reparere på med lys, eller motion, eller lykkepiller, eller ved at gå til psykolog, eller psykiater, eller ved at blive opereret i hjernen, eller noget som helst andet. Altså, der er alle de biologiske årsager, og de psykofysiologiske årsager osv. osv. Den kan man reparere med medicin. Hvis man har den tilstand, så skal man have den medicin. Hvis man har den tilstand, så skal man have noget andet medicin. Og så osv. Men det kan man ikke med de karmiske årsager. Det kan man ikke reparere på den måde. Det kan man reparere karmisk set. Men man kan ikke reparere dem med medicin, eller kirurgi, eller psykologi. Og det er vigtigt at forstå, fordi at
hvis man prøver alle de nogle af de slags mediciner derover, det ikke virker, så skulle man måske begynde at se på lidt på, at det kunne måske være karmisk forsaget. Ja, du er en spil op med jer, hva'? Igen tilbage for eksempel med det der, man har gjort noget, der var noget skidt, man har fortalt en løgn, eller man har smittet en eller anden med en sygdom. Man vidste godt, at der var fare for det, men det har man gjort alligevel. Eller man har snydt nogen for nogle penge. Eller man har skrevet noget forkert ned på et stykke papir, også for, med hensyn til at få økonomisk gevinst ud af det. Eller altså snyd og bedrag. Eller alt muligt andet, hvad man kan gøre forkert. Man har stået noget ihjel, et dyr ihjel. Eller man har harmet et andet menneske på den ene eller den anden af tredje måde, enten verbalt eller fysisk. Har man harmet et andet væsen, det kan være et menneske, det kan være et dyr. Man har gjort noget, der var ondt, man har gjort noget, der ikke var godt. Og det ved man så, det vidste man måske ikke, da man gjorde det. Der vil man ikke indrømme det, og bagefter har man måske også tenderet til at benægte det. Man siger, nej, det var ikke mig. Nej, jeg gjorde det ikke. Nej, nej, det var ham derovre, der gjorde det. Eller hende der, der gjorde det. Og, eller benægte, at det var forkert, for eksempel. Eller også, at det var bagatelliseret, for eksempel, typisk. Nej, det var kun meget, meget lidt forkert. Det var ikke ret meget forkert. Og det er alt sammen mekanismer, som sindet gør, fordi sindet ikke kan holde ud, at skulle indrømme over for sig selv, fordi sindet er forelsket i sig selv, at sindet har gjort noget forkert. Og dermed så kommer det egentlig sådan en dårlig ring, fordi at, man kan ikke komme ud af den cirkel der, før man ligesom indrømmer over for sig selv, jamen jeg har gjort noget forkert, og det må jeg altså forsøge at reparere på igen, hvis jeg kan. Hvis man benægter, den repression kan aldrig finde sted, så længe man benægter, at man har gjort noget forkert. Eller man bagatelliserer det, så kan man kun reparere det lidt. Så får man også kun lidt ud af det i den anden ende, siger sig selv. Så fornægtelse, benægtelse, fortrængelse, om i den mentale rygsæk med det der, er alt muligt, hvad man har gjort, altså fra i det her liv, fra man blev født til den tilstand, man er i lige præcis her nu, men også fra før man blev født, det kan være meget svært at se, men man kan som regel komme til at se noget ned til ens tidlige barndom, som forholdsvis uden de store krumspring. Det ligger om i den rygsæk der, og hver gang man så lægger sig ned på sofaen og skal slappe af og have det godt, så har man det bare ikke godt, så er man deprimeret. Man synes, at det hele er helvede til, trods det, at solen måske skinner. Og det er fordi, at der er nogle effekter derovre for alt det der lort, der er om i den der rygsæk. Man kan ikke se dem, man kan ikke forstå dem, men de alligevel påvirker de ens humør. De har skåret, som jeg sagde før, sandsynligheden væk under benene for en, for at man kan komme i den tilstand, der hedder tilfredshed, indre ro, lykke. Så igen, tilbage til start, tilbage til moralen. Tilbage til at lade være med at gøre noget, der er forkert. Og så bliver man heller ikke deprimeret. Karmisk set i hvert fald. Så det er altså den præventive side af sagen. Forfine sin moralske opfattelse af, hvad der er rigtigt og forkert. Og så lade være med at gøre noget, der er forkert. Hver gang man gør noget, hver gang man tænker noget, hver gang man siger noget, så skal man overveje, er det her nu også rigtigt og forkert? Skader det her andre, eller skader det mig selv? På den korte bane, på den lange bane og på den mellemlange bane. Og hvis man finder ud af, at det skader en, før man gør det, før man tænker det, før man siger det, før man får tænkt det helt igennem i hvert fald, mens man siger det, eller efter man siger det, efter man tænker det, eller efter man gør det, man på en eller anden måde får et hint om, at det her det har sådan nogle bieffekter, som ikke er helt gode i kanten, så skal man ikke gøre det. Så skal man stoppe op. Endelig stoppe op, og så tænke over det en gang til. Hvad er det, jeg er ved at foretage mig her, inden man ryger ud over kanten? Så undgår man nogle af de fejltagelser, nogle af de grøfter og pitfalls, man ellers falder i. Utroskab, for eksempel. Man har en kæreste, men så går man i seng med en anden mands kæreste, eller en anden dames kæreste. Selvom man ikke synes, at det ville være særlig sjovt, hvis der var nogen, der parrede sig med ens egen kæreste, så gør man det alligevel. Og det udsætter man nogle andre mennesker for lidelse, fordi at den partner, der potentielt set finder ud af det, bliver jo frygtelig ked af det, og frygtelig jaloux, og så videre, så videre, så videre. Det er stor sorg.
Og derfor så skal man holde sig på den slags ting. Det kan være svært, når det er julefrokost for eksempel, og man har fået lidt for meget spiritus inden for skjorten der, og man bliver tiltrukket af en eller anden person, og man måske føler sig tiltrukket af igennem lang tid. At holde nallerne for sig selv. Og det skal man gøre, fordi at man kommer til at betale dyrt for det. Det bliver trukket i lykken. Så man har altså en akkumulation, som er usynlig, men virkelig af alt det, man har gjort, og den etiske farve af det, man har gjort. Og alle mennesker gør så altså både noget godt, noget dårligt, og noget, mestendels noget, der er neutralt. Og derfor så føles de mestendels noget, der er godt, noget, der er dårligt, noget, der er neutralt. Det var den præventive side af sagen. Lad være med at gøre noget, der er forkert. Lad være med at gøre noget, der er ondt. Lad være med at skade andre. Reflekter. Rens. Rens op i moralbegreberne. Og kristen moral er sådan set meget god i den forbindelse. Og den ligger meget tæt op af buddhistisk etik. Meget tæt endda. Og det gør alle religioner i øvrigt. Det er jo sådan set tommefingerregel for, hvordan man lader være med at ødelægge sig selv, sin egen fremtid og andre. Og de tomfingerregler er sgu udmærket. Altså. Det ved jeg godt, at det ikke er så moderne at sige det, men det synes jeg skal sige sig alligevel. Sådan er det, altså. Tilbage til start, tilbage til the basics, altså. Og få set på det igen, for det, at det skal vi ikke smide over bord. Uanset om det er moderne eller ej, så er vores kulturelle arv med hensyn til, hvad der er rigtigt og forkert, det vi, der var i vores bondesamfund for eksempel, og vores kristne moral, den er god nok, den er god nok, det er der, sgu ikke, det er der ikke noget i vejen med. Så er der noget af andre ting, som vi godt kan diskutere, men lige det punkt, det synes jeg ikke, der er nogen grund til at revidere meget voldsomt i hvert fald. Så er der igen, så er der nogle tricks, den specifikke buddhistiske behandling for depression, hvad er den? Ja, den er meget sympatisk egentlig, at man mediterer en speciel meditationsmetode, som hedder metta-meditation. Metta betyder egentlig ven på Pali. Den næste Buddha, der kommer om 576 millioner år, om den sidste Buddha og den femte Buddha i det her univers, han hedder Metteya, og det betyder den venlige. Og han hedder Ajita til fornavn. Det betyder, at han er uovervindelig, Ajita. Den uovervindelige ven. Den uovervindelige venlighed, kan man også sige. Så han er nok den flinkeste fyr i hele universet. Også der, hvor han er nu. Men ikke desto mindre, altså, alle kan blive bebrejdet noget. Der er også nogen, der bebrejder ham noget. Og der er også nogen, der spionerer på ham og vil stjæle noget fra ham, og bebrejder ham alt muligt, han ikke har gjort, osv. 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 Så selv, altså, selv de største helte, er der stadigvæk nogle tober, kan vi roligt sige, som bebrejder både det og hint. Det kan man ikke komme udenom. Men altså, meditation på det her venlighed, det løfter simpelthen sindet op. Og der mediterer man simpelthen, man kan gøre det på mange forskellige måder, men en meget simpel måde, det er, må alle væsener blive lykkelige. Og der allerede kan man se det perspektiv. Jeg kan lige sige det på Pali, fordi det har sådan en bestemt rytme, og det er sådan et meget berømt citat egentlig af Buddhaen. Han sagde, Sabbisata Bhavantu Sukhitata. Sabbe satta bhavantu sukhi tata. Må alle væsener blive lige så lykkelige. Lige så lykkelige. Lykkelige på denne måde. Lykkelige på denne vej. Hvis man gerne selv vil blive lykkelig, så skal man ønske, at de andre vil blive lykkelige. Man skal ikke ønske, at jeg bliver lykkelig, og jeg er slet ikke lykkelig, og jeg klager til Menneskerettighedskommissionen og FN, og jeg skal da også have noget mere lykke og sådan noget, og det er så uretfærdigt, at jeg ikke er mere lykkelig. Altså, det er meget egoistisk og snæversynet. Og karmisk set er det katastrofalt, simpelthen.
Så hvis man gerne vil være mere lykkelig selv, så skal man altså ønske lykke for andre. Det bliver så sendt tilbage som et ekko, som et spejl, og så bliver man mere lykkelig end selv. Hvis man gerne vil have nogle flere penge, så skal man give nogle flere penge væk. Jamen, hvordan kan man blive mere rig af at give nogle flere penge? Det kan ikke passe. Det kan ikke lade sig gøre. Jo, det kan jeg godt lade sig gøre. Det kan jeg selv bevidne. Hvis man giver noget, så er der altså også andre, der får den gode idé, at de lige pludselig vil give en noget. Jeg vil ikke engang sige tilbage, fordi det kan også være nogen, der aldrig har fået noget fra en, så lige pludselig siger de, jamen, vil du ikke gerne have det og det? At for eksempel det kamera, det her optaget på, det er noget, som nogen, der har givet mig det. Og som buddhistmunk, så lever man simpelthen som tiggermunk. Så alt, hvad man får, alt, hvad man har, alt, hvad man bruger, det er noget, som folk får af en. Ellers så vil man ikke overleve, simpelthen. For man må ikke gå på arbejde, man må ikke tjene penge, og man må ikke købe noget og sådan noget. Så alt, hvad man bruger, benytter sig af mikrofoner i det her tilfælde, og alt muligt, hist op og kom herned, det er noget, man har fået. Og så det altså... Man kan sige, at når man Buddha sagde til munken, nu skal I være afhængige, nu skal I vide, nu er I blevet tiggermunke, og der bliver man altså nødt til at opføre sig ordentligt, fordi at hvis man ikke opfører sig ordentligt, så får man ikke noget som tigger. Og det er jo klart, der er ikke nogen, hvis folk synes, at man opfører sig dårligt, eller man er dumt svin, jamen, så giver det jo ikke en noget. Altså, det er meget konkret. Så der er man sgu sult. Altså, så det afhængighedsforhold, man kommer i til sine omgivelser som buddhistmunk, det er meget konkret. Man bliver nødt til at køre den lige på meget korrekt. Simpelthen. Man kan ikke træde ud over gæret ret mange gange, så vender ens omgivelser sig imod en, og så kan man ikke overleve mere simpelthen, i de omgivelser. Så må man gå et andet sted hen. Men der vil ens karma jo stadigvæk forfølge en. Men altså, lige for at vende tilbage til det der venskabsmeditation. Man ønsker... Må alle væsener, der er i den her retning, foran mit hjerte, og i den her kvadrant, den her kvarte retning, må de blive lykkelige? Må alle dem, der er til højre, blive lykkelige? Må alle dem, der er bagved, blive lykkelige? Må alle dem, der er til venstre for mig, blive lykkelige? Må alle dem, der er nedunder, blive lykkelige? Må alle dem, der er ovenover mig, blive lykkelige? Må alle de unge mennesker blive lykkelige? Må alle de gamle mennesker blive lykkelige? Må alle kvinder og mænd blive lykkelige? Må alle dyr blive lykkelige? Må alle guder blive lykkelige? Må alle spøgelser blive lykkelige? Må alle dem, der er i helvederne, blive lykkelige? Må alle dæmonerne blive lykkelige? Må alle slangerne blive lykkelige? Må alle englene blive lykkelige? Må alle væsener på alle de 31 niveauer af eksistens, der er, må de blive lykkelige i alle universer og verdenssystemer for evigt? Og det prøver man så, og det ekspanderer man så op til uendelighed. Både uendeligt i tid og i rum. Må alle mennesker, man starter med det lille, for det, ellers så kan man ikke rumme det, så kan man ikke rigtig få strukket sind ud over det, om jeg så må sige. Ligesom man har et trommeskind, så kan man først tage det, hvis man har et lille trommeskind, så et lille sind, så kan man få det strukket ud over en lille tromme. Men hvis man har et stort trommeskind og en stor sind, og det får man strukket ud efterhånden, så kan man få det ud over en større tromme, og så kan trommen lyde højere, og ekkoet komme tilbage til en i højere grad. Og med større effekt, simpelthen. Så man siger først, at må alle mennesker i det her værelse, det her rum, blive lykkelige. Må alle mennesker i det her hus blive lykkelige. Må alle mennesker i den her bus blive lykkelige, for eksempel hvis man sidder i bussen. Må alle mennesker i det her tog blive lykkelige. Må alle mennesker på det her universitet, den her skole, den her by blive lykkelige. Nu er vi allerede op og måske opfatte 1 million mennesker. Ikke? Må alle mennesker i det her land, hele Dannevang, blive lykkelige. Må alle danskere blive lykkelige. Hej, hej, mor. Må alle i Europa blive lykkelige? Må alle i hele verden blive lykkelige? Må alle mennesker i det, alle væsener i det her solsystem blive lykkelige? Må alle væsener i den her galakse blive lykkelige? Må alle væsener i alle galakser blive lykkelige? Må alle væsener i hele det uendelige kosmos, en uendelig fremtid, blive lykkelige? Og det vil sige, at man sætter ikke nogen grænser på lykken, hvem det er, der skal blive lykkelig. Man gør det uendeligt. Når man gør årsagen uendelig, så bliver effekten også uendelig. Og det vil sige, at det ekko, der kommer tilbage til en, det er, til nu er jeg svært ved at ikke smile, den er også uendelig. Man bliver så uendelig lykkelig, i hvert fald et kort øjeblik, eller også så bliver man mindre end uendelig lykkelig i mange øjeblikke. Det vil være det samme, hvis vi summerer op under kurven. Så uendeligheden er vigtig.
Uendelig venlighed mediterer man på specifikt. Og hvis man gør det bare et kvarter hver morgen, altså bare, hvis man bare noterer for sig selv, hvordan man har det, før man gjorde det og efter man gjorde det. Og man gør det også, når man sidder i bussen, og man gør det også, når man går i seng, og før man falder i søvn, mens man ligger og slumrer på puden, så gør man det også, og det er også særligt godt, meget godt at falde i søvn på. Hvis man ikke kan sove, så falder man næsten i søvn, før man har nået at komme hele vejen rundt og få sagt hele remsen, så falder man faktisk i søvn. En anden er, at det er faktisk sådan set på den lange bane, hvis man gør det i lang tid, så retter det ens rynker ud. Man får et glat udtryk i ansigtet. Det er noget, man kan se meget på munke, buddhistmunke, der laver den her meditation, at de ser typisk 20 år yngre ud, end de er. De bliver afglattet i deres ydre. Så det er altså den bedste antirynkecreme, man overhovedet kan have. Den slår med 400 længder alt plastikkirurgi og antirynkecreme og botox og you name it. Altså, det kan slet ikke være med meditation. Hvor godt det egentlig er. Jeg er for eksempel 52 år gammel. Og hvis jeg skulle vurdere mig selv som læge, så vil jeg nok sige, at jeg var et eller andet sted mellem 10 og 15 år yngre, biologisk set, end hvad jeg ser ud til at være. Det er der sikkert nogen, der er uenige i. Det gør jeg ikke noget. Nå, men så det er altså den specifikke behandling mod det. Og hvis man gør det lidt, så virker det lidt. Hvis man gør det mellem meget, så virker det mellem meget. Hvis man gør det meget og over lang tid, så virker det meget. Befriende, kan jeg sige. Lige så snart man så, hvis vi skal sige sådan specifikt mod det depressive der. Når man ser, erkender, hvis man har så meget opmærksomhed og ser så meget af sig selv, at man kan se sig selv være i det dårlige humør. Man er ikke kun i det dårlige humør, uden at selv lægge mærke til det. Og sådan, det hele er 11. Altså, man kan også se sig selv have det dårligt. Mentalt set. Så siger man, stop. Tilbage til metta. Så begynder man at kultivere, specifikt redigerer man altså sindet, væk fra noget, der var ufordelagtigt, helt til noget, der er fordelagtigt. Så begynder man at repetere den remse der. Må alle væsener i det her værelse være lykkelige. I den her by være lykkelige. I den her verden, i det her univers være lykkelige. Må de være uendelig lykkelige. Må de opleve kun gode ting. Og så videre, så videre, så videre. Ekkoet af det er en sandsynlighed for kvantemekanisk set. Den sandsynlighed for at opnå en følelse af glæde, af lethed, af ubesværhed, af lykke simpelthen, af fred, den stiger. Jo mere man gør det, jo mere stiger den. Der er stadig fluktuationer, men som sagt, hvis man ser det over tid, så man ser man, at sindet bliver mere og mere elevatet. Og allerede, hvis man gør det i 3 måneder, for eksempel, så vil man kunne kvæle stort set enhver form for depression. Den fordamper simpelthen mellem fingrene på en. Lige pludselig så kommer man ud af den der sorte tunnel, som man var inde i. Man kommer op af den der meget dybe brønd, der var helt sort, man var omgivet af på alle sider. Den kommer man op af lige pludselig. Man kan ikke sådan rigtig, man ser som regel ikke selv, man kommer op, men lige pludselig, når man kigger sig tilbage, så man opdager, at nu er man ikke deprimeret mere. Man er i hvert fald ikke så deprimeret, som man var før. Så fortsætter man noget mere, og så letter den depression. Det virker specifikt på den, det er sådan den specifikke behandling, som virker uspecifikt på alle årsager. Men som sagt, den kan ikke stå alene. Man bliver nødt til at rense sit liv også for det dårlige, man har gjort. Og hvis man har slået sin mor ihjel, for eksempel, eller slået sin far ihjel, som King Ajatasattu, som havde slået sin far Bimbisara ihjel, så vil han stadigvæk, uanset hvor meget metta han gør, så vil han stadigvæk blive overvældet af dårlig humør, fordi han har gjort noget, der var forkert. Og den karmiske reparation, det var, at han skulle sådan set gå tilbage til sin far og sige undskyld, og så blive tilgivet. Det kan han jo ikke, fordi han var død. Man kan fortælle sådan yderligere karmiske effekter af det her, at slå sin far ihjel. Det var, at han blev bestilt slået ihjel af sin søn. Og den søn blev også slået ihjel af sin søn. Og sådan slog de landet ihjel i det kongedømme 7 gange i træk.
hvor faren, eller sønnen slog faren ihjel for at få kongedømmet. Og så tog de i det der land der og smed hele den familie ud og sagde, nu gider vi ikke have jer som konger mere, for I er simpelthen for langt ude. I bliver ved med at slå jeres far ihjel. Det er da simpelthen så grotesk ondt, som man overhovedet kan gøre. Så herud med jer. I kan ikke komme tilbage her. Hvis vi kommer tilbage her, så slår vi jer ihjel. Og så blev den familie smidt på bordet. Sådan er det. Så det er det. Så der er altså ligesom med depressionen, altså, var der ligesom det præventive. Det var at rense op i sit liv, rent moralsk set. Både det, man har gjort, og så det, man gør nu. Ved at reflektere over mere over, hvad det er, man gør. Og om det er rigtigt, eller om det er forkert. Om det er fordelagtigt, eller om det er ufordelagtigt for en selv, for andre. Både for en selv og andre, på den korte bane, mellem lang bane og på den lange bane. Hvis man finder ud af, at man skader andre eller skader sig selv, på den ene eller på den anden eller tredje måde, direkte eller indirekte, så skal man ikke gøre det. Så skal man lade være med at gøre det. Så får man heller ikke den fortrydelse. Lever man ikke ind i den fortrydelse længere nede, og den dårlige samvittighed længere nede, der helt naturligt følger med, det er gjort noget, der var forkert. Hvorfor er det egentlig sådan, at man får dårlig samvittighed, når man har gjort noget forkert? Hvad er naturen? Hvad er mekanismen bag ved det? Ja, man kan sige det sådan set, at det er en naturlov, egentlig. Etik og moral er ikke noget, mennesker har fundet på. Etik og moral er noget, der er i naturen. Ligesom man kan sige, at et fysisk system kan gå i ligevægt, og så er det i harmoni med sig selv. For eksempel, hvis man har et glas vand, så, og man putter klumpis ned i, så smelter isen og fordeler sig, at al temperatur bliver ens over i hele glasset, og alle vandmolekylerne de kører lige hurtigt rundt ned i det glas der, så er det i equilibrium, siger vi. Det er ligevægt. Det er harmoni med sig selv. Der er alle forskelle er blevet udlignet. Hvad så harmoni, hvis vi går over til at sige, at i stedet for at det er molekyler, så er det små stumper af information, der kører rundt ned i det glas, ned i det system der. Og det her, der også kan opstå ligevægt i et mentalt system, og der kan også opstå uligevægt i et mentalt system. Og det, der er forkert, det som vi siger, og man siger moralsk set, etisk set, er forkert, ondt, dårligt at gøre, det er noget, som bringer uligevægt, disharmoni, ind i det mentale system. Mens det, man gør, som er rigtigt, som er godt, venligt, fordelagtigt, det er noget, som bringer ligevægt i det mentale system. Så etik er ikke noget, mennesker har fundet på. Det kan godt være, at de har fundet på den menneskelige formulering af det og sprogliggørelse af det. Og det er heller ikke noget, Gud har fundet på. Altså selvom der var en, der skrev det ned på nogle tavler og smed det herned til Moses. Men han havde heller ikke fundet på det selv. Det er noget, som er givet i naturen. Og det er derfor, at man ikke skal... Man kommer op ud i frygtelige problemer, når man går op imod det, fordi man går op imod hele universet, en sammenhæng, der er i hele universet på en gang. Og det kan man altså ikke forbryde sig mod, som siger, jeg kan da bare holde det hemmeligt. Nej, det kan man altså ikke. Men det er en meget, meget naiv forestilling. Man kan ikke holde noget som helst hemmeligt. Hverken for en selv eller for andre. Ja, det er rigtig nok, der er nogen, de er så nemme at narre og sådan noget. Men naturen er ikke nem at narre. Og der er også masser af individer, bevidste individer, der ved, kan vide, hvis de vil vide det, ved alt hvad andet individ over på den anden side af jorden, på en anden planet, på et andet tidspunkt, på et andet tidspunkt i historien, hvad de tænkte, hvad de følte, hvad de gjorde. Det kan de vide. Sådan her. Klak. Det er meget almindeligt. De findes i tusindtal. Og det skal man også tænke lidt over, når man laver noget, der er uartigt. Altså, man kan ikke holde det hemmeligt. Det kan ikke lade sig gøre. Og først og fremmest kan man jo så selv huske det. Og det er næsten det værste, fordi så kan man ikke blive lykkelig, når en sind kan huske, at det har lavet noget lort. Så kan det ikke komme i den tilstand, der hedder lykke. Men man kan heller ikke holde det hemmeligt over for andre. Og
Altså, det skal man ligesom huske på. Det gik op for mig, der var der ting, som jeg havde svært ved at gøre, som jeg ellers havde meget lyst til at gøre. Som jeg så holdt op med at gøre, simpelthen fordi jeg blev klar over, at det var på ingen måde privat. Altså, der var ikke noget, der var privat. Kvantemekanisk siger man, at alle tilstande i universet er entangled. Altså, de er viklet sammen. Så det vil sige, hvis man den, der går op, og den, der går ned, så hvis man ændrer på den ene, så ændrer den anden så også. Det gælder også for information. Alt, hvad man gør, det er jo på en eller anden måde dybest set en form for information, en form for energi. Så det vil sige, at man kan altså registrere rent fysisk, uanset hvad man tænker, hvad man gør, så kan man registrere det op på Pluto og på en anden, i en anden univers instantant. Og derfor kan de væsener, der er der, som befinder sig på et højere niveau, end vi gør, intelligensmæssigt og åndeligt set, de kan vide det. Men altså, som regel, når de ser på, hvad mennesker foretager, så gør de sådan her. Ej. De bryder sig ikke om at se på, hvad vi foretager os. Ligesom vi ikke bryder sig om også at se på, hvad grise foretager os. De kan heller ikke lide vores lugt. Deværende guderne, de kan ikke lide lugten af mennesker. Det synes jeg er sjovt. Ligesom vi ikke kan lide lugten af grise. Så derfor så er det svært at komme til at se nogle af dem. Også fordi de kan camouflere sig, de kan blive til hvad som helst, og hvem som helst. Sådan her. Klak. Som jeg ved aldrig, hvem der er hvem. Så hemmelighed er en illusion. Der er ikke noget, der er hemmeligt. Mange af dem, de noble, hvis de ved noget om en, så vil de ikke fortælle det til en. Ikke direkte. Fordi at de ved godt, at hvis man siger noget til andre, og konfronterer dem med deres hemmeligheder, det de skammer sig over, og siger, hey, hvad var det, du lavede der? Kaj. Hallo. Så får Kaj det altså dårligt. Så derfor så går man sådan rundt om grøden og siger det, prøver at sige det sådan indirekte. Man siger det ikke direkte lige op i hovedet, for det kan de ikke tåle, det kan de ikke bære. Det er ufordelagtigt for dem selv. De føler, det er pinligt. Pinligt. Det piner dem, det skader dem, det hammer dem. Så derfor så fortæller de noble aldrig, hvis de ved noget om en, som de ikke ellers, som man skulle ud fra klassisk forståelse, konventionel virkelighedsforståelse, mente, at jamen, det kan de da ikke vide, for de var i en anden by på det tidspunkt. Ja, nej, det kan de sagtens vide. Om de så er over på den anden side af jorden, så kan de godt vide det. Bevidsthed er et ikke-lokalt fænomen. Alle events, alle former for energi, alle begivenheder, mentale som fysiske, fortidige, nutidige som fremtidige, er ikke lokale fænomener. Også. Udover de lokale. Det er nok en for stor bid at forstå sådan lige en face, men det kan vi jo komme ind på et senere tidspunkt. Ja, så har du også skrevet ind, at jeg skulle vise mine omgivelser. Det kunne jeg så også godt, men det, nu det grove er lige i dag, så jeg tror, jeg vil tage en strimmel en anden dag. Jeg kan da godt lige, måske lige prøve at lave en panorering her rundt i firmaet her. Så det vil jeg lige gøre. Jo, her har vi junglen. Baby her. Og så ligger dalen nede. Og der er den anden side af dalen. Og der er bjergkæden. Der er Knucklesbjergene i skyer, og så må det være godt.